Okay, jeg siger, når vi er klar. Ja, vi er klar nu. Jeg har startet en ny video. Hej alle sammen. I dag der spiller vi en ny server, der er blevet lavet. Vi kalder den Dub SMP. Man kan bare dupe ting, men der er også nogle ting, man ikke må dupe. For eksempel dragægget. Og der er også nogle ting, man ikke kan dupe. For eksempel bedrock. Men lad os bare hoppe ind i det og hygge os. Men overhovedet bedrock. Ja, og der er ikke lige teams i starten, men hvis vi kommer flere på serveren, så kommer der teams. Jeg skal efter dig, Jacob. Du skal ikke? Man må ikke dræbe hinanden endnu. Okay. Vi har lige nogle minutter, hvor man ikke må dræbe hinanden. Og ja, man kan dybe. Prøv at se. Der er en æderkop, der dræber mig. Og jeg vil være med at lave det. Og bare lige husk at subscribe til mine venner her. Ja, der er link i beskrivelsen til de andre. Ja. Ja. Ja, og det kan godt være, at jeg lægger det. Ja, jeg har også lag-problemer. Men altså, jeg gider ikke være den første, der dør. Men jeg er et liv. Jeg kommer til at dø som den første. Ja, så jeg plejer ikke at lægge. Okay, hvis Jeppe han er allerede død, så... Jeg har fundet det sted, jeg var ved sidst. Jeg er hen ved min cave. Gangit. Det prøver bare, vi skal bare lige have sådan der. Ja, jeg er virkelig dø. Man må heller tage sådan mega mange ting ind, så du får den. Så hvordan starter vi overhovedet videoen med, som det er nat? Det ved jeg ikke. Det er fordi det blev nat før, og så har du ikke gjort det til en dag. Det er lidt dumt at jeg venter lige til det bliver dag. Fordi jeg er lidt bange. Fordi jeg har fundet en stor cave, for den tør jeg ikke dø i. Ja, jeg er blevet dræbt 2 gange på grund af at det var nat. Jeg er blevet dræbt en gang. Nej, der er Isa. Dyb nu. Nej. Nej. Oh, shit. Der har været nogen her. What? Ja, det var mig, der døde der. På grund af en creeper kom og sprang mig i luften. Der er også en creeper med mig nu. Der er en creeper med mig nu. Please lad være. Jeg vil ikke dø. Ja. Creeper, jeg beordrer dig til at lade være med at... hvor er du? Den er der. Yes, mine ting. Dø! Okay, jeg tog lige. Jeg er et halvt hjert. Shit, jeg er et halvt hjert. Der er en creeper, der sprang i ansigtet på mig. Nu er jeg et halvt hjert. Jo, jeg har fundet cave-kuppen. Tab, du er ved mig lige nu. Der er jern. Nu skal jeg ikke dø. Jeg er død. Hvorfor er der så mange monstre? Jeg slår mig. Hallo Tab, hvordan har du fundet det sted, jeg var? Jeg var lige præcis der i samme tidspunkt, som du var. Nej, slå mig! Ja, jeg døde, fordi jeg havde et halvt hjert. Det er ikke fordi du døde for mig. Og tænk på det her tidspunkt, så vil jeg starte en hardcore serie. Og så dårlig jeg er lige nu. Tab, du looter ikke noget dernede. Du looter ikke. Det er min cave. Det er min cave. Gem et stykke jern til mig, ikke? Nej, jeg dyber alt. Nej, ja, der måske kan jeg godt lige gemme et stykke jern, men... Jeg dør. Fuck jer, creeper. Nej, ikke creeper. Skelet. Især skelet. Kan jeg ikke lige være... jeg har fundet snowfox. Der er ingen, der skal do crafting tables. Hvorfor kan jeg ikke? Er der ikke noget sten her? Der er ikke noget sten her. Og du sten, når du har fundet det. Jamen, jeg kan ikke... Der er ikke noget sten. Ja, bro, jeg er i isbiome. Eller, er du i is? Nu er jeg i et snowbiome. Jeg er i snow tiger. Der. Og jeg har snart ikke mere mad. En zombie og et skelet efter mig. Tab, lige jern er der, Tab. Sten. Ja, nu har jeg en stak jern.
Må jeg lige få et stykke jern ned der, Tab? Jeg hopper ned til dig nu. Fint, du må godt få et stykke. Ah, fuck ja. Nej. Hvorfor er det så lort? Kan man ikke få noget mad, måske? Jeg skal bare lige finde et dyr, så skal jeg dræbe det. Så bliv stående, hvor du er. Jeg skal have det jern der. Der er jern! Jeg orker ikke selv at skaffe det, fordi nu er jeg død 3 gange. Jeg har også død 3 gange. Jeg er død 1 gang. Nej, jeg er 3 gange. Ja, jeg er meget low. Hov, Mac, kan du lave en border? Ja, jeg kan godt lave en Hvor border. fanden er du, Tab? Jeg er henne ved caven. Glas. Bare sådan, jeg ved det, jeg så hvor Kåre løb hen, så nu ved jeg, hvor det er. Nej! 10.000. Jeg dræber dig. Vil du ikke snakke komme? Jeg er ret low. Skyld mig! Er du nede i caven? Ja! Jeg kommer. Hvor? Kom! Døde du? Nej, hernede! Kan du se mig? Ja! Ja. Kom. Kom. Du kan se mit name tag. Kom ind. Skynd dig. Luk af. Så. Ja, sådan lige normal. Jeg kan ikke løbe. Nu løber du igen, okay? Nej, jeg bliver lige lidt her. Jeg dør også. Stup. Ja, nu smutter jeg nok. Vi ses. Og måske skal vi lave noget inden jeg smutter. Jeg skal lige lave noget inden jeg smutter. Undskyld, jeg nyste bare. Eller hostede. Eller, nej, nyst. Jeg er 20. Jeg er ikke, nej, jeg er 20. Hvordan ved du ikke, hvad du gjorde? Fordi jeg er lidt dum. Hvorfor blokker du af? Jeg skulle tage smut. Fordi du er 20. Ses. Og man kan ikke komme igennem. Tak for crafting table. Ja. Den æder har du prøvet at dræbe mig. Den her version, fuck. Nej, der er is, skal jeg få? Nå, nej. Jeg får nogle sten. Tab, har du lige mistet alle dine ting? Ja, jeg har lige mistet en stik jern. Skål, jeg er kold nu. Nej, Kåre, jeg har sten meget jern nu. Jeg har en stak jern og noget kul. Ses, taber. Jeg fandt et stort spor. Ses. Hey, jeg skal lige dybe det her mad, eller det her rotten flesh, så jeg kan spise noget. Der er ingen dyr, der må. Tak for den idé. Hvad? Tak for den idé med rotten flesh. Hvor var caven? Det er fint. Var den herovre? Jeg har så meget på mig lige nu. Det er herovre. Fuck, der er 10.000 creeper. Der er 4 creeper det sted, jeg er lige nu. Ja, det her! Sådan, mand! Hvor er I? Så ved du godt, jeg har lavet en vej hen til det sted. Vi er løbet, Matt. Vi er i gang med at leve. Jeg prøver at komme væk fra et isbiome. Det er så umuligt. Jeg kan se Kåre. Kan du? Ja. Og jeg kan se dine briller igennem dit vindue til. Tag lige hos mig. Jo, du gør det. Jeg giver noget jern. Men hvor er spawn? Jeg finder mine gamle ting. Ses. Hvor er spawn? Fuck. Det er det ikke. Dø, så finder du ud af det. Jeg håber, jeg kommer til at teame med dig på et tidspunkt. Nu er det nok lidt dumt, men jeg prøver bare lige at finde. Det her kommer til at være dumt. Er caven ikke hernede? Jeg prøver at dræbe nogle snebjørn for at få deres kød. Og så jeg gør det, du sagde, jeg skulle for at finde spawn. Dø! Ja, jeg dræber mig selv. Jeppe, man må ikke dræbe hinanden. Er Jeppe hos dig? Yep. Jeg har så snebjørn. Vi skal bare bruge et kul. Fuck, jeg dør. Så svømmer vi bare lige herned og... Det er for 10. gang jeg dør. Det er så irriterende, at man drukner, men
gør alt. Hvor man, at man... Kom så snibjørn. Fuck snibjørn, de svømmer hurtigt. KD. Så man spawner ikke engang op, der hvor vi startede. Gør man ikke? Nej, det gør man ikke. Vi kan ikke kalde det spawn. Nej, vi kan kalde det nedenunder spawn. Okay, giver snibjørn ikke fisk eller sådan noget andet? Jo. Eller så skal jeg ned. Ja, jeg har lige 2 snibjørn og fået 0. Så putte min pickaxe. Nu har jeg 15. Hvad? Jeg havde... Men kom, at den vej du havde lavet, der hvor du havde sat Spruce Plain. Gør du ikke engang. Jeg havde fundet den i sådan der i starten, der hvor vi gik igen. Jeg har fundet den. Så ja, det er godt. Jeg har lavet en vej, du hen til den der cave. Ja. Og nu har vi fuld iron gear. Hvorfor hopper den ikke? Ja, jeg kan se borderen. Kan du? Ja. Hvor lang er? Hvor stor er borderen egentlig? 10.000. Okay. Har du allerede løbet 10.000? Nej, det kan... Jeg kan se borderen. Jeg så lige borderen. Sådan der. Det er umuligt, jeg er så langt væk. Du kan finde ud af det, hvis du trykker på F3K. F3. F3. Oh. Hvorfor har jeg ikke... Kan jeg kraftedeme ikke finde ud af sådan noget? Det er børne-YouTube. Er det den her, hvor der er den her creeper, og den her enderman? Bip. Hvorfor kommer jeg ikke ud af det her dumme biome? Please sig, jeg når mine den her. Nej, jeg vil drukne. Godt, hvad gjorde jeg der? Nej, jeg dør. Jeg skal bare løbe. Er det borderen? Jeg har også fundet borderen. Det er ikke borderen. Jeg skal bare have 1 får, så er jeg glad. 1 får. Altså. Det er det eneste, jeg ønsker mig. Okay. Hvad synes I, jeg skal spise? Skal jeg spise kelp, eller Okay, nu er jeg væk fra det der snow tiger. Nu er jeg bare et normalt tiger. Det skal jeg bruge. Shit. Okay. Shit. Løb. Der var 2 ting, så jeg gad skæppe mig. Okay, nu dræber jeg den her fisk, fordi jeg skal have noget med. I stedet for rotten flesh. Så kan jeg lige dybe noget fisk. Jeg har fundet kyllinger. Nej, jeg har 4 pile. Uden jeg har dybet. Jeg har fået fjer. Jeg har 3 fjer. Nu har jeg 4 fjer. Ja, nu har jeg en stak af pil. Har du 4? Jeg har 4. Hvad er du bruger det til? Hey, skriv en bog. Og hvad jeg har fundet et andet biome. Jeg har fundet et andet biome. Hvad er dræbt en monster? Shit, jeg har gået langt for det her biome. Jeg må virkelig dø. Nu må jeg... Du skal bare lave seng, så kan du... Ja, jeg leder også efter et får lige nu. Sådan. Der er får! Jeg har fundet får. Får. Er bare fordi jeg er god. Man kan TP, men man må kun TP, hvis man har fået lov. Eller hvis det er ens teammates eller sådan noget. Så skal man slet ikke få lov af det. Jeg er godt i gang. Meget godt. Jeg elsker det her. Der er en bi. Slash. Nej, det må du ikke, Jeppe. Du må ikke TP til mig. Ja, jeg har uld for dage. En hund. Jeg er næsten Jeg lader være. døde 100.000 gange. Skal jeg tage min hund? Der er endnu en hund. Jeg lader også dig være. Sådan. Gå, Jeppe, gå! Jeg vil ikke se dig i mit liv. Yes, jeg har en seng nu. Ko. Eller kan jeg også please bygge en seng? Jeg vil ikke være den eneste, der sover. Jeg har ikke et for, så jeg kan ikke bygge en seng. Jeg kan heller ikke. Men jeg har køer. Hvilket biome er I?
som vi sporer med. Snow Tiger. Jeg er henne i det der oak biome. Der har jeg også været. Jeg har let så meget efter det her biome. Der. Trash. Men så dræbte jeg jo mig selv. Nej! Så du kan godt se, hvorfor jeg ikke er der mere. Ikke også? Der er en gate her. Ja! Hvad sker der for? Jeg er tæmmet en hund. Nej! Det kan jeg også, har jeg lige fundet ud af. Og find den hund, jeg lige var ved. Ja, jeg har Yes! Der er mouse køer. Der er køer. Nej, jeg slår min hund. Kom så, Huni. Vi skal højt op i luften. Hvis du TP'er til mig, så dør du. Nej. Nej, Huni. Det er hans nye navn. Eller skal han hedde Frederik? Jeg har brug for mad. Det er bare random navn. Så nu er Jeg skal hedde Master Dupe. Filois. Min hund hedder Filois. Jeg kan faktisk Fluis. Jeg kan få 10.000. Bro, jeg har lige dræbt en enderpearl, og jeg fik ikke en enderpearl. Nej, jeg har lige dræbt en enderman, og fik ikke en enderpearl. Shit, det... det gav mig lige en idé. Jeg så også en enderman. Hold din aggressive bioting, der skal dø, fordi du sikkert smider fisk. Så er der er nogen, der har en seng? Nej, Fuck, hvor lort. jeg kan se en fisk, der skal dø, for de skal give mig mad. Eller den skal give mig mad. Slash dupe. Har jeg ikke noget? Jeg har kommet til at droppe min Jeg ved ikke om det her det er på OP's. Men ja, det her det er en OP-strategi. Yep. Kom, Huni! Grib den! Har jeg kommet til at slå Huni? Fik jeg venter på? Nej. Det gør jeg ikke. Jeg fik... Men jeg tror godt, jeg kan lave en seng. altså det. Jeg kan godt lave en seng, selvom jeg ikke har uld. Hvordan? Jeg har string, og det kan man lave til uld. Ja, jeg har lidt med det stik nu. Wow. En creeper! Et skelet! Creeper. Så der to Er creeper. der ikke noget, jeg kan bruge? Jeg måske skulle have et skelet. Det er en creeper. Åh. Jeg gider ikke at være. Dup. Jeg vil gerne dup, der er grim uld. Jeg skal ikke allerede blive. Ja! Så er det Ulf! Nej, jeg fik kun... Så godnat. Ja, der er 2 ud af 4 personer, der sover. Ja, I er ikke klar til, hvad der Okay, sker. det kan jeg sove. Hvis jeg får... Ja, det kunne jeg så. Jeg kan lave skjold! Det har jeg glemt. Hvad? Nu er jeg den eneste, der sover. Det er noget uhyggeligt. Det er uhyggeligt. Jeg har 3 liv. Okay, så skal jeg på gang med at sove. Nej, Nu sover jeg ikke indtil der er andre der sover. Nu skal vi bare lave skjold. Jeg skal også gøre det. Nå jo, jeg har 12 pickaxes. Jeg skal ikke tage den op. Drop dem. jeg har også 12 pile. Jeg kan ikke noget af det her. Nej. Jeg er på vej tilbage. Jeg har fundet vejen tilbage til spawn. Nej, ingen anden pearl. Det er også klogt. Ja, jeg Det var også... farmer. Jeg fik heller ikke noget. Jeg har fundet Jeppe. Har du fundet Jeppe? Ja, han står og drikker en lille... Tak skal du have. Var så lidt, nu skal du dø. Nej, jeg skal have. Du må ikke dræbe ham endnu. Det ved jeg godt. Må jeg godt dræbe dig igen? Skal vi sige, at man må godt dræbe, men man må ikke lute hinanden?
den spacer. Jeg var lige ved at bruge hvis den jeg igen. får den op af, så må man ikke nu sådan tage tingene fra den, men man må godt dræbe folk. Må man godt team? Nej. Ja, det kommer vi til at kunne må senere. Okay. Jeg har allerede spurgt Tarp, men... Må man godt TP? Kun hvis du har fået lov. Okay. Ja, der lavede jeg også lige... Tarp, er du okay? Må jeg gerne TP? Hvad? Må jeg gerne TP? Nej. Nå. Er der nogen her, der har Iron Gate som mig? Ja. Ja. Jeppe har ikke. Yes, jeg fik en bue! Ja, jeg fik en bue! Jeg fik en bue! Jeg fik en bue! Det var så ikke så god, men... Jeg fik en bue! Men Tarp, jeg ved hvordan du kan give den fuld liv. Ja, det ved jeg. Du skal bare duplikere den. Nej, jeg er et halvt hjert. Og så kan du lægge den sammen. I enten din inventory. Shit, jeg er glad for at jeg har min hund. Kom Den redder mig direkte lige nu. Der er hund til! Ja! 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 Yes, jeg har fået bogen. Til det. Er der Altså, også? den her... Min hund, den har lige reddet mit liv. Giv mig Jeg er den næsten død. Hallo, Huni. Jeg har noget kode til dig. Jeg skal bare lige ind et sted, hvor jeg lige kan have fred. Og så skal jeg lige spise noget mad. Hallo, den her hund, den reddede lige mit liv. Ah. Du kan ikke komme ned her! Nej! Nej, K! Jeg tror godt, jeg kan huske, hvor det er. Jeg skal lige have koordinater fra. Jeg sørgede for at sætte min spawn ret tæt på. Ja. Jeg skal væk. Kom så, Huni. Er der seriøst ikke andre end mig og en, der har Altså, jeg har. Har du en seng? Nej, det har jeg ikke. Jeg kan se bare... Ja, så er det jo kun mig og Ann, der har en seng. Hvorfor er der Jeg ikke elsker den her hund. Jeg er så glad for, at jeg har taget den her hund. Den har lige reddet mit liv 2 gange. Du har lige slået det fra. fra? Jeg har fundet et plains Og så er den biome. Hvad? Jeg har fundet et plains biome. Okay, Okay, hun må ikke dø nu. Jeg tror hun er ved at dø. Yes, jeg fik en enderpearl. Nej! Må jeg få en, ja? Ja, du må gerne få en. Må jeg så TP til dig? Nej, kan jeg ikke bare TP til dig? Jo, det kan du også godt. Skråstrej TP fatter gammer om. Oh, shit. Ja, det er bare min hund, der attacker. Jeg sætter dem lige ned. Tak. Ja. Pas på min hund. Ja, nu har jeg godt den hund. Nu har jeg stik. Tæm den. Der er hunden. Ja. Det er dejligt at have noget rigtig mad. Hvor fanden er min bogen der? Jeg har lige smidt dig en del også. Sådan! Og den her, den er min. Det her, det er med vores base fra nu. Det er bare lige... Så ses, Matt. Tak for enderpøllen. Det er bare farvel, ses aldrig igen. Jeg ved godt, det er ret dumt, at han tabede til dig. Nu ved han koordinaterne til en base. Ja, jeg Det har var ikke ikke en hans base. base, det var bare et sted, det var. Et sted, han var. Jeg vil gerne TP til dig. Nej, Jeppe. Jeg er så tæt på at dø. Ja, hvis du TP'er til mig, dør du. Han bare sådan, hvis du TP'er til mig, så dør du. I det mindste har jeg det rigtig glad. Det har jeg også, jeg har fisk. Nå, Jeg er det her- steak. Det har jeg også. Matt, vil du have noget? Nå, du er allerede smuttet. Ellers skulle jeg give dig noget steak. Nej, jeg er her stadigvæk. Jeg løb efter dig. Men altså, så fandt jeg noget, og så bliver jeg ved det. Okay. Og jeg tror snart, du finder ud af, hvad det er. Diamonds og diamonds. Nej, jeg får snart en achievement. Jeg har fundet... Nej, det værste, jeg kan ikke huske, jeg ved ikke, hvordan man laver den der netop-ting, men jeg har fundet lava. Ja, det er også det. Jeg har også fundet lava. Jeg kan gik forbi noget lava. Derfor, Nej, det har jeg ikke engang opdaget. derfor laver jeg en lederportal. Ja. Er det lava, du har fundet? Var det sådan... Jeg er henne ved borderen lige nu. Jeg er henne ved borderen. Hvad, Tarp? Hvad? Ja. Hvad var det, du Hvordan så- sagde? Er de sådan...
For den lavepøl, du gik forbi, var det sådan en lavepøl, og så var der sådan en klippe, og så var der en lille en for siden af. Nej, det var, jeg har fundet en, og så har jeg bare blevet ved den. Fuck, jeg er uheldig, jeg gik derfra. Jeg kan faktisk ikke forstå, hvordan du ikke så den. Og jeg kan ikke finde... Må jeg TP? Ja, når jeg har lavet den. Ja. Så må du. Yay! Og så kan vi gå i neder sammen. Må jeg også TP så? Ja. Jeg har fundet borderen. Ja, prøv at se. Ja, jeg har også fundet borderen. Matt, vi er rigtig tæt på borderen. Ja, det ved jeg godt. Det kan da ikke være. Det kan da ikke. Nu har jeg en helt ny bue. Nej. Au for satan! Jeg tror man kan få uld til string. Hvad skete der? Jeg faldt i lava. Dør du? Nej, jeg er ude. Men Yes, der er en edderkop. Nu kan jeg også lave en bue. Må jeg TP til dig, Matt? Nej, den er ikke færdig. Jeg sagde, når Kommer jeg den er TP til dig? færdig. Ja, du må godt TP til mig. Du kan gå tilbage, og så kan du finde mig. Hallo? Men nu min... Jeg har også TP til dig. Jeppe spørger, om han må TP til dig, Matt. Jeg har intet. Ja, okay. Nu er nederportalen færdig, så I må gerne TP. Først TP, tab, fatter godt. Jeg gør lige sådan, så du ikke falder i lava. / TP Gameren. Fatter godt. Men har du flint? Nej, jeg har ikke flint. Nej, du kan bare sætte nogle 3. / dupe. Nu har jeg også en fuld bootab. Godt. Så man bare dupe, og så får du en fuld, eller hvad? Ja, du får en bue, og så kan du bare lægge, hvis du lægger... Når det er dig, Tab. Jeg var til på at dø, det var jeg ikke, så jeg vidste ikke, hvad det var der. Jeg var faktisk overhovedet ikke til på at dø, men... Nu har jeg flint. Jeg har ikke rigtig været nede af mine. Men K, det er ikke det, han kan, hvis han sætter lava, så kan man få det til at brænde. Måske, jeg tror du skal sætte lava her. Nej, jeg skal sætte den der. Så skal jeg sætte en blok der. Så skal jeg sætte lavaen der. Nej, det her skal være en stenblok. Så når den her brænder, så bliver det... Måske så bliver det, ja. Nu skal vi bare vente. Jeg tror, vores hunde kommer til at dø. Jeg lader min stå udenfor. Hvad for en af mine? Er det min? Er det jo? Det har vi min, for den har jeg sat noget. Det er min. Nej, det er ikke min. Hvor er min henne? Det er ikke min. Det er heller ikke min. Jeg har 3 hunde. Hvor er min henne? Er det min? Nej, det er ikke min. Hvor er min? Vent lige, nej. Lad os være med det her. Jeg har fundet noget flint. Jeg har fundet noget flint. Eller, jeg har fundet noget gravel. Det er også min! Stop! Altså, du bliver helt til mig, min. Min, den er død, sikkert. Jeg har 3 hunde. Min, den er sikkert god. Ja, jeg har fundet noget gravel. Ja, jeg er derovre. Sådan. Bare lige, jeg gør lige sådan her. Jeppe, nu er du her snart, ikke? Yes, flint! Lad TP, Jeppe. Tab. Er I klar? Er I klar til det? Jeg bygger lige en kiste. Nej, okay, Jeppe her. Er I klar? Jeg tænder på Nej, vent. Jeg venter på, at Jeg kan lige tage at spawn på en seng, du. Bare sådan, når I dør, så bliver I dør. Nu er vi alle bare sådan samlet. Ja. Det er bare sådan ærgerligt, hvis der er en af os, der får rød og Jeanette, og den skubber de andre ud over. Ja. Det er derfor, jeg sætter min seng i en kiste, og så putter jeg de fleste af mine ting i. Jeg har lidt for mange kister. Nej, sengen. I må godt lige tage nogle ting. Kan du duke din enderpearl? Den må du ikke tage. Jeg fik den med. Tap. Jeg kan få en. Nej! Her, tag den. Tak. Jeg skal lige duke.
Det er sådan, vi redder os selv. Okay, jeg er klar. Jeg er ikke klar. Jeg skal lige have... Jeg skal lige lave en kist til mig. Jeg tror nok, jeg kan nok efterklippe. Kom mig for en seng. Ja, bare tag. Jeg er alt for mange. Jeg tænder lige den. Sådan der. Jeg er alt for mange. Jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Jeg er klar. Jeg skal tænke ind. Og vi skal bare lige have stinket ud. Jeg beholder de ting. Jeg skal bare have en. Jeg ved hvad jeg... Hvis jeg falder i lave, så skal jeg bare skynde mig. Så er det sådan. Så spawn point. Og så... Det er de ting, jeg skal bruge. Så er det der. Jeg er klar. Jeg hopper ind. Jeg hopper ind. Jeg hopper Jeg hopper ind. også ind. I må gerne hoppe ind før. Jeg hopper også ind. Husk at lave det bare fordi. Så er vi til lader. Okay, jeg har ikke særlig mange FPS nu. Har du ikke? Jeg har 400 cirka. Sygt. Jeg synes, vi skal lave en vej, som vi kan komme tilbage, ikke? Ja, det gør vi. Jamen, Tapson, jeg lægger ret meget. Der er guld. Det kan være, det er fordi det kan være, jeg lægger, fordi jeg optager. Det er nok derfor. For det her, det er ikke normalt. Her er der en del. Fuck, jeg brugte enderpøl. Du har enderpøl med, jeg har ikke enderpøl med. Jeg har puttet en i kisten og dyrket. Må jeg så få en? Må jeg få en? Ja. Jeg har lidt et problem. Jeg bliver skudt på en piglin. Du må ikke bare... er der combat timer egentlig? Nej. Jeg skal lige have en achievement, men not today. Sådan der. Nej. Okay. Der er combat timer på, men man må ikke... leave, hvis man må ikke combat leave. Okay. Se, jeg laver lige en vej her, og så går jeg ind her. Nej, man må ikke combat log. Ja. Det er en combat timer til på nogle server, hvor man ikke må leave, når man er i combat. Jeg håber, I gider like. Der laver vi der. Jeg håber, I gider like, og jeg håber, I kan lide server. Ja. Like og subscribe. Ja. Og I kan altid jeg håber, I nyder at se det her, og siger, at vi skal lave flere videoer med det. Ja. Og I kan også og I kan altid unsubscribe. Hvis I ikke har lyst til os. Ja. I må gerne unsubscribe. Ja. I bestemmer selv. Vi er ligeglade med det. Yeah. I må godt like, men hvis I ikke liker, så skriver for jer. Hvorfor? Den var dum. Ja, du skal hvorfor? Okay, jeg går lidt op nu. Tag min vej, fordi jeg er på vej op nu. Jeg tror, der er noget her. Og så bare lige ud. Er der nogen, der kan mine pickaxe, så vil jeg gå i stykker? Nej, du kan bare dybe. Du skal bare tage den ind og ud. Så har du lige det. Fordi hvis du kommer så ud af den for lang tid inden, så... Nu har jeg stack af den samme. Okay, ja. Det er meget dumt. Hvis du går ind i inventory og løfter den, så... Så kan du ikke sætte den til basen. Så skal du sætte den som en. Jeg fik 4, så jeg har bare... Nu har jeg 2 hele. Ja, jeg tager 64. Fordi så når den går i stykker, så har jeg stadigvæk en pickaxe. Så jeg tror måske... Jeg hader det her biome, jeg synes det er farligt. Der er altid lava eller noget sted her. Ja. Men især når man kommer op til toppen. Men er det ikke det her biome, hvor der er størst chance for... hvad hedder det? Bastion. Nej, ja, Bastion. Er det her Bastion? Nej, det er ikke Bastion overhovedet. Men jeg mener bare de her blocks her. Det er basalt. Det er basalt. Jeg er så bange for at gå her mine. Nej, det er basalt. Der står. Ja, men du er ikke det der, jeg lige minede, det var Blackstone. Nej, det er basalt. Nej, det er jeg lige minede lige før. Ja, det er Blackstone, men det er det basalt. Ja, men det her, det er Blackstone. Ja, jeg hører lava lige nu.
Og jeg går Det efter gør jeg det. også. Og basalt det på dansk. Jeg går efter det lige nu. Jeg skruer lige lidt op på min lyd. Shit. Ja, jeg skal også lige skrue op. Ja, mine pickaxe går i stykker. Musik og lyd. Jeg fandt det. Fandt du det? Ja, der er noget under de her 2 blocks. Okay, klar. Pas på. Med min. Lige nu. Sorry. Ja. Den. Nej. Nej. Spis. Nej. Jeg dør ikke. Jeg brugte sådan anden, hvis du dør. Så tager vi dine ting. Nej, Det kom. jeg står lige lidt inde i den her boks. Det der skal du stoppe med. Jeg redder også lige der. Der var jeg blokeret. Gå ind. Nej, Jeg gør Og sådan. vejen er op i hvert fald. Nu ved vi det. Ja, du skal ikke gøre det igen, K. Du har... Er der nogen, der har iron? Fordi så skal vi... sorry, Matt. Nej, jeg har ikke iron på mig. Så må Jeppe... Ja, vi TP'er Jeppe til mig. Ja, alt jeg havde tilbage på Jo, det. jeg har 32 iron på mig. Giv det til Jeppe, så kan han lave ting. Men har du... Ja, men... 3? Jeppe. Jeg har 3 også. Okay, så lige giv ham en crafting. Altid være klar. På ting, der kan ske. Det er jeg i hvert fald. Jeg er forberedt. Hvis vi falder i et eller andet. Ja. Det er sikkert fordi, jeg har fået et cube eller et eller andet. Vi kan høre et eller andet. Kommer man til at teleportere Er der noget hernede? Okay. Jeg så kysse det her med man kan Vi do. skal lidt op. Vi er oppe på overfladen. Vi kan høre noget. Jeg kan høre noget. Kan du? Jeg kan ikke høre noget. Jeg føler, at jeg kan høre en Hører magnet. de også det der? Det eneste, jeg kan høre, det er Matt, der viner. Jeg kan høre magma cubes. Kan jeg også. Nu kan jeg høre Matt. Den her vej tror jeg, der er noget. Ja, den vej. Jeg kommer til at lave en hjælp. Jeg tror det er over os. Ja, der er noget over. Nu kan jeg ikke lave mere. Jeg kommer til at lave 2. Du kan dybe, Jeppe. Du skal også bare have et sværd og en pickaxe. Okay, jeg føler, der er et eller andet heroppe. Bare en halv stik. Nå jo, jeg har en stack enderpearls. Ja, det er hernede. Hvis du går ned, så jeg så lige igennem muren. Med mit lag. Den her vej, der er der i hvert fald et eller andet. Ja, 1 sekund. Jeg skal lige skifte keyboard. Det her ting. Jeg tror, der er hernede. Der er en overflade heroppe. Hvis du går Er der? Er det ikke dumt, hvis vi Der er magma cubes graver her. op i... Det var det, vi kunne høre. Den kommer. Pas på, I kan blive skubbet ud i lavaen. Der er en lavapøl lige her. Så heldig. Fuck, der er en stor en. Pas på. Shit, det er lækker. Og magma cubes, det gør det bare værre, fordi de skader af helvedes. Så meget. Jo, det gør. Ja, mig skader ikke noget. Eller det skader ikke så meget. Lige om lidt. Det er lige det her. Fuck, der er mange. Nej, væk. Jeg er med til at dræbe. Skal vi sige, at det her det er første afsnit? Ja. Ses i næste episode. Håber I nåede videoen. Ses. Ja, Nej, jeg skal lige komme op, så slutter vi ikke. ses i Jeg har næste episode. Jeg håber, I nåede videoen. Hej! Jeg skal bare optage episode 2 nu.